Vi har nu kørt rundt i over en time og kunne ikke finde det sted, hvor vi skulle dreje fra ude på Lars Tyndskids mark her i Mexico, i New Mexico. Vi er på vej på eventyr. Vi skal ud og se Ashley Sleeper. Køn skulle hun være, men lad os nu se. Vi har fundet et lille trail her, hvor der står et lille bitte skilt, der fortæller os lidt om, at vi er på rette vej. Ashley Sleeper Wilderness Study Area. That's where we are going. En kilometer den vej. Vi er endelig kommet til Ashley Sleeper i New Mexico. Der er fuldstændig stille her. Der er to fyre op fra Wisconsin, der her, og altså er der kun os. Vi har nærmest aldrig fundet det her sted, fordi ingen ønsker, at det her sted skal blive et stort turiststed. En arkeologisk udgravning, som er ældgammel, og de her hoodoos, som man ser her, er 75 millioner år gamle. Jeg har fundet masser af fossiler her, og der, man kan stadigvæk finde masser af knoglerester og så videre. Når man går på siderne her, så er det fuldstændig porøst og helt utroligt blødt at gå i, og man rutsjer rigtig hurtigt. Jeg har set hoodoos mange steder i verden, eller i hvert fald i USA, men aldrig noget som det her. Men der vil det forsvinde, fordi det er sanderosion. Så sand, eller vind og vand har stor indflydelse på det område her. Jeg ser, der ligger et skelet her. Og det er i hvert fald ikke en, der er 15 millioner år gammel. Det er sandsynligvis resterne af et eller andet dyr, som har fået et godt måltid her. Hvad sker der her? Herinde ligger resten af skelettet inde. Så det har sikkert været sådan en mountain lion, der har været på spil her. Wow. En hest. Jeg skrev på min hjemmeside, at når jeg kom til at slippe, vil jeg tage en blomst med til den smukke, til det smukke sted. Man skal holde, hvad man lå. Man må sige til, at man bliver forelsket i sådan et sted som det her.